Hej, jeg hedder Bettina Buch, og jeg er dansk lærer i UC Sjælland ved læreruddannelsen i Roskilde. I den her video vil jeg give lidt mere introduktion til det, man kalder den australske genrepædagogik. Den første del af introduktionen har jeg allerede givet i video nummer 1, og jeg vil anbefale, at du ser den, før du ser denne her, som kommer til at handle om leksikogrammatikken. En dimension ved sproget er, at det er funktionelt, og at sprogets funktion er, at det skal udtrykke vores erfaringer og vores sociale relationer på en og samme tid. En ramme til at forstå de her forskellige funktioner, sproget bruges til, det etablerer man inden for SFL, altså den systemfunktionelle lingvistik, ved hjælp af det, man kalder metafunktioner. Og der findes der tre metafunktioner, den ideationelle metafunktion, den interpersonelle metafunktion og den tekstuelle metafunktion. I den her video der vil jeg især fokusere på den ideationelle metafunktion, og det er altså den, der har at gøre med, hvad det er, vi taler om eller skriver om, og hvordan vi kan analysere sproget, vi bruger på en funktionel måde. Når man arbejder funktionelt, så gælder det jo om at fokusere på, hvorfor man bruger sproget, som man gør, i stedet for bare at øve grammatik. I stedet for at undersøge for eksempel, hvilke navneord der er i en tekst, så vil man undersøge, hvad er det for nogle navneord eller deltagere, som vi kalder det, der er, og hvordan fungerer de i teksten, og hvorfor fungerer de, som de gør. Inden for SFL taler man også om, at sproget har forskellige lag eller strata. Når man vil undersøge det konkrete sprog, der er brugt i tekster, så fokuserer man meget på det lag, vi kalder leksikogrammatikken. Vi vil derfor her se på det leksikogrammatiske lag inden for den ideationelle metafunktion, fordi det er netop her, man kan se på, hvordan sproget bruges til at kommunikere om oplevelser, hændelser, tanker og følelser med. Derfor taler man altså også om, at ord har en bestemt funktion i sproget, i stedet for at tale om dem i grammatiske termer. I en traditionel sætning for eksempel, der indgår det, man kalder processer, deltagere, omstændigheder og forbindere. Processerne er det mest centrale, kan man sige, for opbygningen af sætninger. De er jo bærere af hovedbetydningen, og det er dem, der udtrykker, hvad det egentlig er, der foregår. Hvad er det for en proces, kan man sige, vi er i gang med? Er det en proces, der indebærer handling? Er det snarere tale om, at det er tanker? Er det en proces, der viser, at noget bliver gjort, noget er, eller vi taler om noget? Processer, de udtrykker, kan man sige, at noget sker, siges, tænkes eller er. Deltagerne, det er så dem, der er med i processen, altså dem, der er, eller dem, der gør os noget med, eller dem, der gør noget, tænker, siger osv. Omstændighederne udtrykker det, under hvilke forhold processen og deltagerne, om man så må sige, gør eller er et eller andet. Hvor foregår det hen? Hvad er det for en tid? Hvordan, hvornår og sammen med hvem? Omstændigheder bliver meget ofte indledt med forholdsord, men samtidig består de faktisk også af adverbier. Og endelig er der forbinderne, som binder sætninger sammen. I en pædagogisk sammenhæng, der vil man meget ofte bruge farver for at vise de her forskellige elementer. Altså processerne, deltagerne, omstændighederne og forbinderne, der bruger man de farver, I kan se på diaset her. Lad os tale lidt mere om processerne. Dem opdeler man inden for SFL, i hvert fald på dansk, i fire forskellige typer, som i øvrigt også, hvis man vil det, så kan markeres med hver sin farve, hvis man har behov for det. Der er materielle processer, som vi også kalder for gøreprocesser, så er der verbale processer, man kunne kalde dem sigeprocesser i skolen, de mentale processer, som vi kalder tankeprocesser, og endelig er der de relationelle processer, eller væreprocesserne. De materielle processer, de udtrykker, at der handles eller gøres et eller andet. De verbale, de udtrykker selvfølgelig, at man siger noget. De mentale udtrykker alt, hvad der foregår, hvad skal man sige, inden i hjernen, altså alt det, der ikke kan ses eller høres, og endelig er der de relationelle processer, som man bruger til at udtrykke, at noget er, noget eksisterer, eller at man har noget. De grammatiske ressourcer, man bruger til at lave processer med, det er så verber eller verbalgrupper. Og det kan både være verber eller verbalgrupper i finit form eller i infinit form, altså den finite form, det er nutid, datid, bydende måde, og de infinite former som infinitive formen og tillægsformerne. Processerne siger rigtig meget om en tekst, og det at kunne opdele dem lidt mere fint, kan man sige, end man gør i den traditionelle grammatik, er et meget fint redskab for at kunne undersøge processerne i en tekst nærmere. Deltagerne, det er så dem, der gør eller er det, processerne handler om, eller dem, der bliver gjort noget med, eller det, processen ligesom er rettet imod. Det er altså det, vi måske i den traditionelle grammatik ville kalde grundled, genstandsled, hensynsled og prædikatsledene til subjekt og objekt. Deltager altså dem, der siger, mener, tænker eller er et eller andet, eller dem, der gør os noget videre imod. I stedet for at tale om grundled, så taler man netop om dem, der gør eller er noget, fordi vi på den måde gerne vil vise, at vi fokuserer på funktionen i sproget mere end på det grammatiske system, når vi arbejder funktionelt.
For at kunne sige lidt mere om deltagerne, kan vi også opdele dem yderligere i forhold til, hvordan de så at sige er. Man kan for eksempel sige, at deltagerne kan være konkrete eller abstrakte. De konkrete deltagere, det er dem, vi så at sige kan tage og føle på, mens de abstrakte er nogen, vi er nødt til at tale om for at forstå dem. Man kan sige, at deltagerne kan være specifikke eller almene. De specifikke er dem, vi kender, og som er nogle bestemte nogen, kan man sige, mens de almene, det er sådan nogle mere overordnede, for eksempel kategorier af ting og sager eller mennesker. Og endelig kunne man også dele dem op i forhold til, om de er hverdagsagtige eller specialiserede, altså hører de til hjemme i det domæne og det sprog, vi taler hjemme omkring middagsbordet, eller hører de med til mere i specialiserede domæner. Deltagerne markerer vi som regel med rødt i teksten. De sproglige eller grammatiske ressourcer, man bruger til at lave deltager med, det er først og fremmest substantiver, altså navneord. Deltagerne er jo netop dem, der siger, handler, gør, tænker eller er et eller andet. Og derfor er det først og fremmest substantiver, der udgør dem. Men pronomener kan selvfølgelig også være deltager, altså vi, I, de, jer osv. Og i nogle sjældne tilfælde kan man også godt se adjektiver som deltager. Ofte vil deltagerne i teksten være lavet af længere nominalgrupper, så siger man, at man klæder deltagerne på, og så kan de bestå af et navnord og substantiv, altså der er udvidet i form af for eksempel tillægsord osv. Det er vigtigt at tænke på, at hele forbindelser kan fungere som deltager. Det er altså hele nominalgruppen som sådan, der leksikogrammatisk fungerer som deltager. Omstændighederne, det er så det, der ligesom danner rammen omkring den proces eller det, der sker. De siger noget om, hvor, hvornår, hvordan, hvem, hvorfor en proces sker, og dem markerer vi så med blåt i teksten. De er særlig vigtige for eksempel i historiske tekster, og hvorfor er de mundane? Fordi de siger noget om tid og sted osv. Ofte bliver de lavet af forholdsord på, med, i, af, hos osv. Omstændighederne inddeler vi også i forskellige typer eller slags, kan man sige. Der er tidsomstændigheder, der er stedsomstændigheder, der er mådes, årsags og selskabs, altså hvem er vi sammen med omstændigheder. Og endelig er der forbinderne, som vi bruger til at binde sætninger sammen med, og der findes en række forskellige forbindere, som vi kan bruge i forskellige sammenhænge. Det vil vi komme nærmere ind på, når vi kigger på de forskellige genrer. En sidste ting, som det er vigtigt at vide noget om i forhold til tekster, er det, vi kalder tema og rema eller tema-rema-positioner. Tema er det, der ligesom er sætningens udgangspunkt, mens rema er det, der så at sige uddyber temaet. Inden for den systemfunktionelle lingvistik er det sådan set ret simpelt. Tema er næsten altid det, der står før processen, mens rema er det, der står efter processen. Og sådan er det faktisk også inden for den traditionelle grammatik, så der er ikke så meget nyt der. Hvis du gerne vil læse lidt mere om genrepædagogik eller SFL, så har jeg en reference eller en liste her, som du kan kigge på.